Så vi har den her herlige skulptur her, hvor vi ser en satyr, som ligger på, hvad der ligner en sten ude for overfladen, man kan se her i detaljerne. Og så kan vi også godt se, at han ligger på noget, der ligner et dyreskæg, altså på grund af hårene her, og hvor der ligner noget læder herinde. Og han ligger simpelthen ned på den her sten, men samtidig med, at han ligger, eller man kunne også godt sige sidder, så er han også meget udfoldet, og hans ben er, bøjet sammen, og mens hans triceps er sådan strukket ud, så han gør så meget stor og fylder meget. Okay, så vi tror, at den her skulptur, den er hellenistisk, og vi kan jo se, at den her måde, han ligger på, er meget dynamisk, og det skylder jo også de her skulptører, eller skulpturmennesker, ja, som lavede statuerne, de var blevet meget bedre her i den her tid. Man kunne lave sådan noget som gruppeskulptur, hvor der var flere mennesker i en skulptur, og de var også blevet bedre til sådan noget med folder og hår især. Og ja, så kan vi jo sige, at hans krop, den er yderst realistisk, eller det er yderst realisme. Der er meget muskuløs, men han ligner jo stadig et menneske, selvom han nu er en satyr. Og ja, han ligger og sover, men alligevel så viser han stadig på en måde et udtryk i hans ansigt her, som også var en ting i hellenistisk tid, med at de viste følelser igennem de her skulpturer. Og det kan man vel også på en måde se med ham her. Ja, så som vi konkluderede lige før, så er det her en hellenistisk statue, og hellenismen, den startede jo med Alexander den Stores erobring af Perseriget, og efter hans død, eller det skal måske siges, at Perseriget, som jo strakte det meste af den kendte verden, den blev jo så til det makedoniske imperie, som jo spredte sig hele vejen fra Egypten til Grækenland og til Indien. Så det var et meget omfattende rige her, hvor den græske kultur kunne sprede sig. Og så efter Alexander den Stores død, så blev magten delt op mellem hans generaler. Hellenismen den slutter så først, når kejser Augustus besejrer Kleopatra, da hun var den sidste af de hellenistiske herskere, da hun var afkom af Ptolemæus, Alexander den Stores general.